Jeg vidste ikke helt, hvordan jeg skulle gribe det her an. Først og fremmest, så er jeg virkelig overrasket over, hvor langt den kom, den video. Og det skylder jeg jer så meget tak for. Og hvis jeg kunne det, så brød jeg igennem skærmen lige nu. For så kunne jeg nok ikke kysse dig, det ville du ikke være vild med, men jo måske. Men så kunne jeg i hvert fald, ja, jeg ved det ikke. Jeg vil gerne lave en video, sådan målrettet den video, der blev delt rigtig meget. Og samtidig også på en måde fremhæve kommentarerne, eller ja, sådan noget. Og så vil jeg også gerne skrive ud til alle personligt for at sige tak. Så vil jeg også gerne for hver deling gå ind og markere det med et hjerte. Og sådan, altså, der er flere ting at gøre. Jeg kan også sende nogle brevduer og sådan noget. Det gør jeg ikke. Jeg bestemmer for at gøre det hele på én gang. Så lige om lidt klipper jeg. Og så kommer videoen, som egentlig er en hyldest til jer. Fordi det er sådan, den her læringsrevolution, den begynder ved, at der er flere og flere, der bevæger sig. Og når det sker, så bevæger det mig. Yes. Jeg skulle lige bruge noget tid på at komme over nyheden. Du ved, hvilken nyhed jeg taler om. Nå ja, så skulle jeg også lige komme over udtalelser ovenpå nyheden. Så som det kræver flere år at gennemføre reformen. Og titler lige. Vi skal genkickstarte reformen. Vi skal ikke forbedre det ødelagte. Vi skal opbygge på ny. Vi har ikke brug for evolution, men en revolution inden for skole, og tør jeg sige det, måske endda uddannelse. Enten skriver og taler vi os ind i det der transformere, eller også skriver vi og taler os ind i dette at reformere. Det første er nummer to langt overlegen. Det første er innovation, mens nummer to er endnu innovation. Vi kan give elevernes skyld. Vi kan give lærernes skyld. Vi kan give pædagogernes skyld. Vi kan give ledernes skyld. Hallo? Vi kan også bare give forældrenes skylden. Jamen lad os da fortsætte i det uendelige. Jamen er du sur nu, Simon? Nej. Hvis forældrene er skyld i noget, så er det dette at være en investor. Men har du ikke hørt? Man investerer ikke i en virksomhed, der taber værdi. Man investerer i en virksomhed, der skaber værdi. At jeg ser potentialet, engagementet og mulighederne ved at sætte den fri og give den tilbage til dem, der faciliterer læringsrum, lederne, lærerne og pædagogerne, og til dem, den gavner børnene. Og hvis lærerne og pædagogen så oplever sig selv som kilde til beskæftigelse og tilsyn alene, som et jobcenter i børnehøjde, ja, så taber den værdi. Undervisning er ikke det samme som lærer. Alle kan undervise, men hvis ikke der er nogen, der lærer noget, så giver det ikke mening at undervise. Det svarer til at være på kur uden at tabe sig, og det er spild af tid, og det er spild af energi. Og det er lige præcis der, den taber værdi. Dygtige, ambitiøse, relationsskabende, værdifulde, kompetente lærere og pædagoger abonnerer på den virkelighed, du og jeg begræder. Det gør de, fordi de vil den og børnene i den. Hvis vi vil skabe en virkelighed, der har værdi, må vi starte der, hvor det sker. På gangene, i lokalerne, på skolerne. Og hvorfor må vi så starte der? Fordi en alvorlig nyhed ikke længere er retningsgivende for handling fra øverste myndighed. Hvad ellers? Men Simon, skal ministeren ikke have skylden? Det styrer du selv helt ærligt. I min verden passer ministeren glimrende ind i rollen som netop dette at være minister. Minister betyder direkte en, der ved noget. Og rådet, et nyt design.
revolution, innovation, transformation, en helt ny institution. Ja, jeg foreslår, at vi kalder alle parterne til samling, og skal vi så ikke bare kalde denne samling for en læringsunion? For det er formålet med folkeskolen, at give lyst til at lære at lære. Nogle vil måske sige lyst til bare at være altså der i skolen. Du forstår. Hvis et barn ikke trives, er det begrænset, hvad barnet har af udbytte. Den stigende faglighed, vi så desperat søger, skjuler sig bag trivselen, og den mest alvorlige nyhed i alt det her, at trivselen er nedadgående. Det skriger på opmærksomhed. Din opmærksomhed slår store alarm per omgående. Thank you.